Godmorgen. Er vi klar igen? Man kan jo ikke lade være med at være andet end klar. Lige til sådan en solopgang der. Vi får lige lidt morgenmad. Folk har spist. Cheers. Og folk står lige og strækker lidt ud her. Til den gode morgenmadsbuffet. Ja. Tak for meget. Ja, tak for velkommen. Ja. Velkommen. Der kommer ud af morgensolen. Ja, morgensolen er der. Vi er klar til endnu en dag. Fede lokaler. Så sidder vi i teambilen, og fartpiloten er på vej op. Han har lige brug for lidt frisk energi, og nu kommer flasken ud her. Her, Niels. Hold fast. Hold fast for guds skyld. Hold om. Ja, vi skal slet ikke bare den af, så. Vi skal køre stærkt. Skal jeg have stående fuldstændig? Skal jeg have plaster på os? Vi skal køre stærkere, når jeg holder i den. Så er vi varme. Det er skønt her. We're back on the route that we're supposed to be on. Beautiful car, 4%. Yeah. Nice and steady. 24 degrees. Paradise, absolute paradise. Smile, mate. Trying. That must be smiling. You were cooking up that climb. I was feeling good. You just get into rhythm, don't you? Find your rhythm and just keep going. We saw an orange got very, very far up at a corner. The blue corner. Yeah. Money shot. Nice. There he goes. Watch out for the wind. That beard is dangerous. Der bliver hostet der bag. Nice going! Så har vi ikke så langt hjem igen her for i dag. Der har vi rosinen og pølseanden. God dag på rammen. 3.000 højdemeter, når vi kommer tilbage. Lige overkant for nogen. Så har vi prøvet det. Fed, fed nedkørsel det her. Den er så fed.
jeg ser at komme derned af. Der er så meters. Ja. Så skal vi bare hjem. Så har vi været de sidste højdemeter. Så går det ned her. Og den vej. Ned til hotellet bag i her. Yes. Ready? Let's go home. Let's go. Dinner time. Just buying it from the supermarket and chewing it straight from the packet. Meget lækker. Ikke dårligt. Der er stille med madbordet her. Jeg vil sige, at der er ro i svinestallen. Ja.